træneren? Jeg har store forventninger til den her kamp her. Vi spiller mod Oskarshamn, som er ubesejret i år. De har vundet alle deres kampe. De spillede 16 kampe, vundet 16, så jeg er lidt spændt på, hvordan drengene håndterer det. Og det er på udebane? Det er på deres hjemmebane, så det bliver svært. Men vi stiller med stærkt hold, så jeg er fuld af fortrøstning. Hvad siger målmanden? Vi skal nok vinde. Hvad siger du? Vi skal nok vinde. Vi skal nok vinde. Mads, kald på den. Tag den med, Mads. Tag den med, Mads. Dig, Mads. Yes, godt, Ludvig. Kom ud i gang, ikke? Kom, Mads. Så lad os færdig, Mads. Kom så, Louis! Og spille, Ville. Markus! Kom bare færdig, den. Hvad nu? Det er sgu det, der kommer. Jeg skal da ned på jorden. Nej, Mads! Kom, Mads! Få den bare, Ferdinand! Skud! Skud! Kom så, Louis! Ej! Skud! Nej! Pis! Nej! Kom så, Louis! Hej, Markus! Der er Markus! Ja, hæv til dig! Kom nu! Kom igen! Sødt! Ligger godt! Også bakke, Markus! Ej, kom ud! Nå, kom igen, Ludvig! Ferdinand, ja, kom igen. Mads, kald på den. Godt spillet. Frederik, super. Der, Frederik. Sådan. Og Emil, du kommer også Du har ført 4-0 nu, ja? Emil højre og Tore venstre. Jo. Okay, Frederik! Godt, Ferdi! Godt kæmpe, Ferdinand, det der! Hvad hedder Tore, kom? Emil, kom her.
Lige snart vi får mulighed for det, så. Kør selv, Louis! Kør selv, Louis! Du har masser af plads! Og spillet. Spil ham igen. Kom igen. Det er udmærket. Kom bare, Louis. Bare tag den, Louis. Bare tag den, Louis. Sådan der. Glimrende. Louis, kom lige herud. Louis, kom herud. Tore ind. Nej, Tore ind. Bare kæmpe lidt. Og spillet. Mads, det er okay, men bare tænd lidt længere med frem, ikke? Der er plads nok. Markus, kom. Højre midt. Eller højre angriber, undskyld. Kom bare, Tore, det er dig, Tore. Det er stærkt, Tore, det der. Fremragende. Det er orden, Ferdinand. Kom igen. Det er okay. Kommer jeg igen i første halvleg? Det er godt, Frederik. Det er godt spillet. Nej, det er ikke ordentligt den Frederik! Ej, det behøver ikke så det er Hvorfor fløjter han så ikke lidt det samme? det gør han også. Så gjorde hun det ikke rigtig igen. Er det en 100 med ham? Jeg skal godt med ham. Det er han. Dig, Mads. Godt spillet. Der er Ferdi, den kommer. Yes, det går. Godt, Ferdi. Godt. Kom her, spiller Ferdinand. Ferdinand, kom. Stærk, Ferdi. Godt lavet, Ferdinand, det der. Vi spiller 3 kampe lige med hvad? Ja, 3 kampe mere. Godt, Emil. Hold fast, Emil. Godt kæmpet. Sådan. Mads har den. Tore, kom ind foran. Frederik ind foran. Godt, Emil. Igen, Mads. Kom bare, Emil. Det er stærkt, Friis, det der. Nej, hold nu op. Det er jo en tackling, mand, ligesom i fodbold. Prøv at se, at du sparker der. Hvad fanden sker der, mand? Han rammer os lidt Hvor skulle der i blive hjernen. klippet, hvis han ikke kan se Han det? er jo ret skuespil, så han kan få det. Nej, han løber ikke her. Han står stille. Nej, ikke mur. Lukas, op på tæerne. Kom, vær klar. Kommer jeg ind som fineste? Jeg kan ikke sige, hvem der kommer ind. Det er jo. Du kommer ind. Jeg er den næste, der kommer ind. Hvornår jeg er kommet ind? Det ved jeg ikke. Ja, det gør du. Ja, I skal ikke alle de der spørgsmål, drenge der. Om I kommer ind, og hvor lang tid der er, hvad jeg skal Hvad spille. bliver jeg? Der er Frederik, kom bare! Kommer Han lever, Tore! Ja. Godt, Tore. Godt, Tore. af ham her. Det første mål på første kamp. Vi scorede det andet mål i første kamp. Og det gjorde Drenge, har I fundet noget at drikke? Det står deroppe. Vi skal få noget at drikke. Jamen, jeg har Kom bare for is, kom bare for is, kom bare for is. Godt for is. Kald på den, Tore. Tag den med, nu. Og så bagved den. Tore er afsted. Frederik! Frederik, der er helt op på tuberne, ikke? Tore, sig du gerne vil have den. Flyverne! Og så tilbage igen. Godt spillet det her, Louis. Godt lavet, Louis. Det er i orden.
Kom retur, drenge! Prøv at se, så sparker han. Der er Ludvig, det er vigtigt. Det er godt Ludvig, det der. Det er stærkt Ludvig, det der. Tag den op i hænderne! Pause, drenge. Nu kan man stille heroppe. Så skal jeg spille den som mål, men så kommer den sådan en spiller. Hvad var det, jeg sagde lige før? Markus! Eller nu bare Brasilien mod. Ferdinand, det er mega sjovt. Kom bare afsted, Frederik. Kom bare afsted, Frederik. Hold farten, hold farten. Kør selv, kør selv. Og så spil. Frederik, det er godt kæmpet. Godt arbejde, Frederik. Kom igen, Frederik. Der er Jørne. Frederik tager. Nej, Mads, bliv her. Bliv der. Kommer til dig. Kom med igen, drenge. Mitte. Haakko mitte. Ota se pois tuolta. Ota se. Godt, Så der er godt gået, Louis. Louis, rigtig flot, Louis. Rigtig flot, Louis. Lidt mere farfærdig, Frederik. Åh! Vi kunne godt have fået. Og der er Lukas. Og Lukas. Nå. Hvad står den? Frederik, Ferens. Den er god. Godt taget, målmand. Står godt, den her målmand. Kom op igen, op igen. Der er ikke sket noget. Kom, Mads. Kom hjælpe, Frederik. Godt færden er presset. Kom, andre. Du kommer ind og spiller der, hvor Madsen er, ikke? Ja, hvor man spiller før. Udmærket færden er. Nu! Så I det? Louis, eller Ludvig, kom lidt mere frem, en lille smule længere frem.
godt nå, Markus. Hjælp, godt kaldt, Frederik, det der. Det er meget fint. Det er fint, dreng. Godt spillet, Markus. Godt spillet. Frederik, rigtig godt kaldt. Du råber på den. Rigtig godt kaldt, Frederik. Lukas, kald på den. Ja, godt. Så færdig! Der står 6-0. 8-7. Ikke 100%. Ja. Ja. Det sidste mål! Skal du det? Ja, nu er der sådan der, ja. Ja! Det er godt spillet. Går du så sammen og giver det til træneren? Nej, det gør jeg ikke. Det gør du. Hvad gør du så? Jeg klipper det sammen og lægger det på YouTube. Det har jeg tænkt mig at gøre, så kan de alle sammen glo på det, hvis de vil. Markus, bakker! Jeg skal bare lige se, hvor lang tid det tager at loade og editere og uploade og alt muligt, ikke? Ingen anelse. Den er god, den der. Øj, kom igen, Ludvig. Super spark, Markus. Super spark. Jeg har det på film, jeg har det på film. Jeg skulle bare ramme den her. Jeg ramte To er der. Kom igen, bær lige frem. Godt spillet, Friis. Ej, det var en anden der. Kom videre, Markus! Kald på den, toer. Sådan der. Mød den. Ja, kom. Hvor længe har været i den længste tid der? Kom. Ind og spil venstre angriber. Det er jo over lovet der. Er du okay, Markus? Er du træt over? Jeg så det godt, men det var rigtig godt på det. Perfekt, toer. Kom, vi spiller gris. Kald på den, Frederik. Ja! Jeg må godt slappe. Så kan du bare blive. Kom, vi mangler en lige længere tilbage. Ja, det er fint. Ja. Du ved, jeg har bare lavet en dårlig aflevering. Du tog den. Nej, det er bare på grund af mentalt. Frederik, Nej, du har gjort. du er venstre angriber. Det er meget sjovt. Det der blev en gjort tanke, det der. Ja. Det var rigtig sjovt. Toer, kom igen, Toer, det er fint. Fint at sige tak for kampen, dreng. Sammen til at spille. Så jeg behøver ikke at spørge. Hver gang man spørger, så får man lov til at blive et minut ekstra ude. Det var meget fint det her. Godt at se, Lukas, at der også er mål i støvlerne.
Og ikke kun målmanden i handskerne. Bolden med her. Det er 4 nu. Jeg arbejder med svensker, jeg skal ikke diskutere svensker i mit liv, det kan jeg godt sige det. Han lytter, men han glemmer ret hurtigt. Sådan som ikke bruger den her. Det er egentlig få simpelthen op for. Tag den nu bare! Kom nu, Fris, hurtigere! På plads, Fris! Mads, træk ud af til venstre. Sådan med, Mads. Mål, Mads. Frederik! Retur Fris! Mads, kom nu! Det er en pige! Kom der! Nej! Du spiller til den blå, ikke? Du spiller til den blå streg, drenge. Det er ret forvirrende. Ja. Thor, kom op på dupperne, kom igen. Hvem nok kan vi godt stå på? Vi har 3. Ja, 3. Find hinanden! Kom så, baby! En pige der. Kom bare, det er dig, hvad hedder det? Frederik! På ham! Kom nu! Hvad sker der? Kom nu! Ludvig! Spark på mål derfra! Nej! Han ligger nu. Hvor jeg tager. Ordentligt tilløb, og så spark på mål. Hold den nede, Ludvig. Jeg tror, den ryger over. Jeg tror også, den ryger overlæg. Vær klar derinde til at følge op. Hvad sagde jeg? Kom igen, Ludvig, det er okay. Aprød. Så sig noget, Louis! Det var alligevel ret godt. Ja. Hvor er det smart? Louis, du skal sige det til! Nej, du gjorde ikke! Nej!
Mads! Ja, Lukas, det der. Okay, nu. Husk det helt ud til den grønne linje, eller til den blå linje, drenge. Og spille det hele meget der. Freeze! Spil den karten an. God. Ja, freeze! Freeze! Markus, er vi trætte eller hvad? Vil du godt ud? De ved ikke det der med den blå linje, Kent. Godt spillet, Frederik! Louis, kom op og stå. Kom op, jeg kan se på det der. Det er okay. Thor, kom. Den kommer, Markus! Jeg har den fejl til det. Og Markus, kom igen! Godt spillet, Louis! Ferdinand! Husk til den blå linje! En foran, siden hvis du kan. Ferdinand! Men hallo, det er så godt, kan jeg har ikke sige det. Lukas! Åh, hvor sejt! Den der!
Rundt! Det er sjovt, mand. Jeg har lige en opgave med efter. Vi samler hold, hvis du nogen der gider. Husk det til de blå. Spil bolden, drenge. Ikke det der solo-show. Godt to har lavet det der. Tag den med foran. Og der er pladsen, hvor godt gå selv. Kom op igen, Godt, Lukas. Jeg har skruet 2 mål i spillet. Der er toer, godt toer. Godt toer det der. Godt lavet, Emil. Godt spillet, drenge, det der. På plads. Louis, retur. Nu kommer det ikke ind i hvert fald. Nej, jeg skal spille, hvor gammel jeg er. Hvor gammel er du egentlig? Du må ikke gøre det med, har jeg lige sagt. Gud! Kom igen, det er udmærket. Kom igen, Frederik. Altså, det er 6 her. Jeg havde jo ret. Det sagde jeg lige i starten. Det var lige der, jeg Var mål? var det Det mål? er ikke, hvor man skulle tage et træk mand ud. Jeg tager det mere som en teknisk test det her, med hvor lang tid det tager at redigere. Men det er en god test for det. Det er, at de skal spille hinanden. Jeg siger ikke, når jeg kommer ind, så sker der vej. Tror du ikke? Hjem, Louis! Kom, Mads. Kom bare, kør selv, Frederik. Har du set til overlaget? Nej, det er godt spillet, drenge. Ej, vi vil klappe alt ind. Er du sindssyg? Hallo? Louis, hold nu det op. der freestyle. Ja. Nej, ikke nu. Max er klar. Han er der på mål! Kom bare, Emil. Det er bare. Spil
Kom. Det gør sgu ikke noget for en så sjovt, at det gør altså. Jo. Så er det nemlig mange mål noget, du skal. Venstre angriber. Og når du er færdig med at spille. Skal vi se den der nu, Kasper? Det er stort frit faktor. Ja, hvis du får en mulighed, så er du bare trække skud på mål. Der er fris! Du vil fris! Der er frokostpause. Ferdinand er derovre, hvis du kan. Du kommer ind og spiller højre midtbane. Kom igen, Frederik. Kom igen. Kom igen, Bøgen. Kom så. Hjertefra. Hvem tager? Det er Markus. Kommer til dig, Ludvig. Kommer til hovedet til dig. Målmanden, han har givet fra ude til den. Kasse med. Ja, okay. Igen. Og lavet to over det der. Louis, du kan godt! Få spark! Kom igen! Tilbyder dig igen, Thor. Godt, Thor. Mads! Og spille, Mads. Du venter ved en bak derude. Kom igen, Emil.
Ferdinand, spil bolden! Sådan! Der er en, der siger tak for kampen. Hellerup! Han fik galt kort, den andre. Ferdinand, dit lange hyde, kom frem. Kig, drenge. Vis medaljerna. Og så jævlar. Ja!